Når dit hjerte er i flammer, er der brug for en ægte klassiker. Brændende kærlighed. Vores har fået et festligt pift, som falder lige i drengenes smag. Med en cremet mos, spicy chorizo, bacon og sprøde rødbedestave. Det kræver selvfølgelig både glimmer, dans og kærlighed. Rødbeden skal skrælles og skæres i fine stave, og så skal de en tur i ovnen på 200 grader. Men først skal stavene vendes med groft salt og olie, så de kan blive crispy i ovnen. Nu skal vi have fat i herrekartoffel. I denne mos, der skal herrekartoffel have besøg af sin fløjt, frøken jordskok. Skræl kartofler og jordskokker og skær dem i tern. Dæk dem med vand i en gryde og kog i 15 minutter til de er topmøre og klar til mosefest. Put for guds skyld ikke salt i kogevandet, så får du en lang mos. Festen fortsætter med hvad der giver retten sin smukke karakter. Den kødfulde topping. Vi skal bruge chorizo for at spice det hele lidt op, og så selvfølgelig en smækker bacon. Svits kødet på en hed pande i 5 minutter. Rens og skær porrer i tynde ringe og svits dem med i 2 minutter. Lad det hele stå og hygge sig, mens mosen fyldes med kærlighed. Mos de møreslamper der med hemmeligheden bag en god mos. Smør og rede muskatnød. Anretningen op til din fantasi. Men hvis du skal vinde hans hjerte, så skal du anrette med mos nederst, kød og løg ovenpå og tage bag med sprøde rødbedestave og en dusk persille.